Godmorgen. Godmorgen alle sammen. Det er mandag i dag. Klokken er 7 om morgenen. Vi står op. Og velkommen til Brumme og Rodes YouTube-kanal. Klar til en pissegod dag. Shababs. Stener på krykker, komme lidt altså. Vi er friske på Amskov. Nu der er vi blevet hentet af Emil. Vi skal til Kalundborg og vaske noget bil. Det bliver pisse godt. Så nogen der nu har Emil så kørt ind i en bil. Så står lærerne og kigger på det. Nu har vi fået hentet Sean, og så tager vi op og vasker bil nu. Hallo alle sammen. Mike og Sofie i skolen. Jeg har mistet min bukseknap. Det var ikke så godt. Nu har vi været inde og købe partypølser. Og Emil han tabte en booster på sit sæde. Vi har nogle partypølser, vi hygger bare i dag. Nu er vi på vej til Muay i Ringsted. Og der var ikke nogen, der kunne køre os i dag. Vi tager et tog dertil. Okay, så nu der er vi på vej til træningen. Men jeg tror lige, vi rammer noget sødt kage og får noget mad at spise først, fordi ellers bliver det meget hårdt at være til træning. Gør det, ja. Vi ses, Shababs. Så nu der har vi fået 2 paninier, grillet kyllingekebab med noget med tomat og sådan noget. Det får vi lige smagt på. Løverne er færdige. Vi er færdige med træning. Her, shut down. Okay, så vi skal på stationen, der ligger lige herom bag os, og så skal vi hjem af mod Slagelse. Har det. Varmen den er kold, men den er endnu koldere, når toget det er forsinket. 10 minutter forsinket. Bror, det gør den at holde den arm op. Du er svag, bror. Bror, du er svag, bror. Jeg knipper ham med. Så der. Jeg er færdig for dag, gutter. Alle vi ses.